Grabbing his death.
sleep on the pigskin. Var det godt? Ja, det var godt. Nå. Hvad? Nu går jeg godt på. Hvad skal jeg? Var det dejligt? Ja. Var det dejligt? Hvad skal jeg? Er du ved munden? Ja, det skal ikke det. Okay, lad os se mere. Så, det var godt, du.